Ole Ernst, født 16. maj 1940 i København, død 1. september 2013, 73 år, mindebog, gravsted, assistens, kirkegård, Nørrebro, kub, biografi, Ole Ernst Pedersen. Skuespiller, blev født på Vesterbro i København som søn af kok Ernst Pedersen, død 2004, og hustru Edith Frost, død 1978. Han havde forskellige småjobs og var blandt andet sømand i 2 år, inden han efter at have læst hos Lars Lundø blev uddannet på skuespillerskolen ved Odense Teater 1964-1967 og debuterede den 13. maj 1965 som Chino i West Side Story. Efter nogle års ansættelse på Odense Teater fik han sit gennembrud i 1969 som Arnold i Alting og et posthus på Svalegangen i Aarhus og året efter som Biffy, en sælgers død på Det Danske Teater. Han blev fast ansat ved Det Kongelige Teater i 1970 og udviklede sig op gennem 1970'erne som karakterskuespiller. Ole Ernst var ansat ved Det Kongelige Teater frem til 1986 og igen fra 1994. I den mellemliggende periode optrådte han ved modeshows, var turistfører på de vestindiske øer, ligesom han medvirkede i cabaret. Gennem tiden spillede han i mange teaterforestillinger, blandt andet i Figaros Bryllup, Erik I.V., Hamlet, Amadeus, Den Dobbelte Troløshed, Frøken Julie, Jeppe på Bjerget, Erasmus Montanus, Genganger, Isbrandt, Blæs på Odysseus, Menneskereden, Civilisation, En Spurv i Tranedans, Antonius og Kleopatra og Peer Gynt. Ole Ernst fik sit filmgennembrud i Flugten fra 1973, den første af 3 film om Vesterbro Oden per både. Filmen og Ole Ernst fik en Bodilpris. Senere fulgte Per og Blind Makker. I løbet af sin karriere medvirkede Ole Ernst i danske og norske film. Blandt andet i rollen som Peter von Skolten i filmen af samme navn, som hustyranen i Sort Høst, som politiassistenten i Ternet Jakke og Blød Hat i Olsenbanden, filmene og i film som Hærværk, Det er nat med fru Knudsen og Der er et yndigt land, som gav ham endnu en Bodilpris. Desuden medvirkede han i både danske og svenske tv-produktioner, blandt andet Bryggeren. Han havde også opgaver i reklamefilm for salg af naturmedicin, ligesom han i Fangerne på Fortet på TV3 var vismanden i tårnet, der uddelte gåder til deltagerne. Ole Ernst havde svært ved at styre forbruget af alkohol. I januar 1978 udeblev han uden afbud fra optagelsen af tv-spillet Tribadernes Nat og måtte af den grund imødese et erstatningskrav på knapt 300.000 kr. Med en advokats mellemkomst endte Ole Ernst med at skulle betale 150.000 kr. Udover sin skuespillergerning skrev han digte, malede og udstillede sine malerier, for eksempel på Café Cobra. Ole Ernst modtog flere priser, blandt andet Poul Rømerts studielegat 1983, Olaf Poulsens mindelegat 1985. Teaterpokalen samme år, og i 1996 Best of Actor ved TV Festival i Shanghai og Sølvnymfen i Monte Carlo for TV-filmen En fri mand. Han levede først i 1970 ånde sammen med skuespillerinden Annelise Gabold og siden i 4 måneder med fotomodellen Mette Thelin, inden han i 9 år var gift med indendørsarkitekt Susse Carlsen. Fra 1986 til 2005 levede Ole Ernst sammen med tandlæge Vibeke Kvist, hvoraf de 9 år som ægtepar. De giftede sig på
hendes 40 års fødselsdag den 25. maj 1996 på Søllerød Rådhus. Ole Ernst var senere kæreste med ejendomsmaler Inge Storm Pedersen. Hans moster var bakkesangerinden Ruth Lund og hans fætter Dyrehavsbakkens Pjerret Eriko Lund. Har medvirket i følgende 55 film, Min søsters børn på bryllupsrejse. 1967. Mand fra Scan Caravan, Nyhavns glade gutter, Onkel Joachims hemmelighed, 1967. Sømand Stormvarsel, 1968. Orla, det er nat med fru Knudsen. 1971. Benny Flugten, 1973-1973. Per Olsen Bandens sidste bedrifter, 1974. Holm, kriminalbetjent Per, 1975. Per Beschleren, en jysk røverhistorie. 1975. Røver Per kun sandheden, 1975. Sømand Olsen Banden på sporet, 1975. Holm, kriminalbetjent Den korte sommer, 1976. Teaterregissør Måske Kubi. 1976. Bankrøver Blind Makker, 1976. Per Olsen Banden ser rødt, 1976. Holm, kriminalbetjent Terror, 1977. Kriminalassistent Brask Hærværk. 1977. Ole Jastrow Lille Spejl, 1978. Tom Købmand Olsen Banden går i krig, 1978. Kriminalbet Holm Fængslende Feriedage, 1978. Tam Musiker Rand. Maj Traditionerne, 1979. Elsker i Buskads Olsen Banden overgive er sig aldrig, 1979. Holm, kriminalbetjent, undskyld vi er her. 1980. Bolighaj Slingrevalsen, 1981. Søren, hendes tidligere mand, har du set Alice, 1981. Johan, Døgnkontakten Olsen Bandens flugt over. Plankeværket, 1981. Holm, kriminalbetjent Olsen Banden over alle bjerge, 1981. Holm, kriminalbetjent Pengene eller livet, 1982. Dr. Morten Weber, der er et yndigt land, 1983. Knud, svineproducent Drengen, der forsvandt, 1984. Tom, Farf, Pilot Min Farmors Hus, 1984. Møller, Pastor Rainfox, 1984. Kriminalassistent De Flyvende Djævle, 1985. Festdeltager Elise, 1985. Lægen Eli ses mand Den kroniske uskyld, 1985. Paul, fru Rimers tidligere ven Take It Easy, 1986. Antikvitetshandler Vedel Mor i mørket, 1986. Politikommissær Elers Ballerup Boulevard, 1986. Lærer Peter von Skolten, 1987. Peter von Skolten Epidemic, 1987. Læge ved vejen, 1988. Bejmor i paradis, 1988. Politikommissær Elers Lykken er en underlig fisk, 1989. Sandvig, fabriksejer Bananen, skrald den før din nabo, 1990. Politidirektør Sort Høst, 1993. Niels Uldag Ege, godsejer den 18. 1996. Dommer Ørnens Øje, 1997. Fortæller Albert, 1998. Høgeren Olsen Bandens sidste stik, 1998. Holm, kriminalassistent besat, 1999. Bentsen
politimand fra teknisk afdeling Grev Axel 2001. Kromand OK 2002, Nettes far Rembrandt 2003, Frank Tell til 100 2004. Jensen Inkasso 2004, Holger Krokodillerne 2009, Gerts far.